Der er så meget, man kan bruge sit liv på. Ja, eller spilde det på. Men så fandt jeg et sted i Danmark, hvor de ikke har bilkøer, men de har alt muligt andet. Og så kan man jo for eksempel bruge tiden på at lege med sine børn. Eller snuppe et hyggeligt besøg på den nærmeste café. Uha, det må være dyrt at slå sig ned her, tænkte jeg. Men prøv at se det her hus. Ganske lækkert. Med kig til vandet. Hvad tror du, det koster? Ha! I København eller Aarhus koster et hus typisk mellem 5 og 15 gange en normal husstandsindkomst. Her er det kun 2-3 gange. Se, det giver en familie flere penge mellem hænderne. Og dem kan man jo så bruge på et ekstra lækkert hus. Eller man kan bruge dem på alt muligt andet sjov. Og så ellers bare huske at nyde det. Nu kan børnene jo ikke være på skiferie hele tiden. Men det er ikke noget problem. Området byder på de skønneste børnehaver. Og der er selvfølgelig pasningsgaranti. Skal ungerne have noget luft, er der også skovbørnehaver. Når de bliver større, kommer de i en af de super dejlige folkeskoler, hvor der indlæres både med nærvær og moderne teknik. Sammen med Nordsjælland ligger området i toppen, når det gælder antallet af unge, der gennemfører en ungdomsuddannelse. Moderne gymnasier, HTX'er, handelsskoler, tekniske skoler osv. giver de unge deres drømmeuddannelse. Der er masser af sport og kultur, som de unge kan gå til i deres fritid. Tja, som du selv kan fornøje dig med. Faktisk er der så meget, at du ikke skal regne med at få tid til det hele. Lige rundt om hjørnet ligger for øvrigt det sted i Danmark, hvor der er allerflest koncerter med store navne og andre sjove oplevelser. Og får man lyst, er der masser af dejlige steder, hvor man kan træne op til en Ironman. Og regner det, kan man jo bare trække indenfor. Men hov, du skal jo selvfølgelig også have et arbejde for at have råd til alle herlighederne. Og hvis du tror, at innovative og spændende virksomheder kun findes ved storbyerne, er der masser af højteknologiske arbejdspladser, du stadig mangler at opdage. For øvrigt er beskæftigelsen høj i området. P.S. Jeg har helt glemt at fortælle dig, at vi er Danmarks største kommune. Her vil jeg være tryg ved at lade mine børn vokse op. Men prøv selv at google mere om stedet.